Alhambra, mindet om et kongerige. Højt over byen Granada, dominerende over landskabet fra Sabiga-bakken, står et af de smukkeste og mest mystiske monumenter i europæisk historie, Alhambra. Dets navn kommer fra det arabiske Alhamra, der betyder den røde, sandsynligvis på grund af farven på dets mure ved solnedgang. Men Alhambra er ikke bare et palads. Det er også en fæstning, en by og frem for alt det sidste store symbol på det muslimske kongerige på den iberiske halvø. I det 13. og 14. århundrede forvandlede Nasrid-dynastiet dette sted til det politiske og kulturelle centrum for deres kongerige. Inden for dets mure blomstrede et raffineret hof, hvor poesi, arkitektur, videnskab og diplomati sameksisterede. Nasrid-sultanerne bestilte opførelsen af gårde, haver og haller dekoreret med ekstraordinær kunstnerisk finesse. Vand, et essentielt element i islamisk kunst, flyder gennem springvand og kanaler som paladsets stille musik. Et af de mest berømte steder er Løvegården, hvor et springvand, der støttes af 12 løveskulpturer, symboliserer kongerigets magt og harmoni. Hver arkitektonisk detalje synes at vidne om en verden, der søgte skønhed som en afspejling af en højere orden. Men Alhambras historie er også præget af forandring og konflikt. I 1492 gik de katolske monarker, Isabella I af Kastilien og Ferdinand II af Aragonien, ind i Granada efter den sidste nasridiske sultan, Boabdils, overgivelse. Med denne begivenhed sluttede den muslimske politiske tilstedeværelse på den iberiske halvø. Siden da har Alhambra oplevet mange epoker, kongeslot, militærkaserne, historisk monument og endelig et af de store symboler på menneskehedens kulturarv. I dag vandrer millioner af besøgende gennem dets gårdhaver og haver. Men ud over sin arkitektoniske skønhed bevarer Alhambra noget dybere, minderne om de civilisationer, der byggede det, og aftrykket af tidens gang. Fordi, som med alle store monumenter, danner det sten ikke bare mure og paladser. De indeholder også historier. Hvis du kunne lide denne video, så abonner venligst på kanalen.